ja, så er lovområdet på stedet. Og vi har tre sange, vi gerne vil synge for jer. Den første, den handler om ulve. Det er jo blevet meget moderne i Danmark med ulve over ved Holstebro. Og det her handler om, hvad der sker med ulvene, når de bliver forret. Yeah.
En sang, som Grundtvig skrev til sin kone nummer 2, og hun hedder Marie, og han skrev bare meget, han elskede hende, og hvad de to kunne sammen. Og det er en sang.